6,2 liters V8'er i aluminium. Den går ned på 4 cylindre, når der ikke er brug for mere. Prøv lige se den. Den ser da fed ud. Prøv lige se et klaver, der ligger hernede. Tørsumsmøring som en racerbil. Bygget op med så let som overhovedet muligt, med tyngdepunktet så langt nede som muligt.